Hej så med på den her video. Det er en ny kanal kaldet LXG eSport, fordi vi er et lille nystartet eSport-hold. Jeg glæder mig til at se, eller til at vise jer Discord-temmerne, som jeg er inde på lige her. I kan lige se her oppe i toppen her, hvis vi kan have en. I kan se LXG står for Legends X Gaming. Hvis vi går herud, hvis vi kan høre en eller anden lyd i baggrunden, så er det nok fordi der er nogen, der leger udenfor med vindue. Altså hvis vi kigger rundt her, der er noget her, der hedder søge teammates. Hvis man søger teammates, så ens epic navn. Og så her er der nogle venner, der skal have en computer. Herinde kan man skrive, hvad han skal have i sin computer. Og så hernede er der en hyggesnak. Der er søge teammates-snak. Der er en rager-kanal. Hvis man nu rager en lille smule, der er 3 duo-kanaler, 3 trio-kanaler, 3 squad-kanaler og en bare generelt spilsnak. Og så her er der en, der hedder Ask for Coach. Der er en coaching, og så hvis man vil tryout for at komme med, og så en tryout-snak til dem, der bliver tryouter. Og så herinde i hyggesnakken, der er der en masse community, og så er der en announcement-kanal, hvor vi her i går lavede en announcement om, at vi får merch. Der er merch på vej til jer derude. Noget partnership, hvis man gerne vil have jeres server. Discord-server herinde. Så skal I også, altså sådan at vi kan invite folk herfra og derud. Men så skal I også sætte et partnership på jeres server til vores server. Og så velkommen her. Og så er moderator only, der er ikke rigtig noget her lige nu. Så er house coach, træningsmap, og så træningsrutine. Og så skal vi have, der er bare hyggetræning. Så jeg vil sige tak fordi I så med i den her video. Og ses i næste video her på LXG kanalen. Så vi ses bare næste gang. Vi ses!